Ja, Camilla, vi står lidt på fabrikken i Borup i dag, hvor vi står på en form med vores C20-elementer. Hvorfor er det, vi er begyndt at producere C20-elementer? Jamen, når vi kigger fremad i byggeriet, er det rigtig vigtigt, at vi reducerer vores CO2-udledninger. Og her er C20 et af de virkemidler, vi kan bruge. Hvis vi bare kigger på år tilbage, jamen, så har vi faktisk reduceret C20-elementernes CO2 med ca. 40% på den måde, vi støbte på tidligere. Men hvad har været udfordringerne ved at lave de nye C20-elementer? Ja, jamen, det kommer på den del af, at man kan sige, at den største del af reduktionen kommer fra, at vi bruger mindre cement. Og det vil sige, at hærdetiden er længere, og styrken bliver lavere. Så udfordringen har været at få det ind i vores produktionsproces, og få tiden til at hærde noget mere, og så få udviklet et løftesystem, så vi kan håndtere dem nøjagtigt lige så sikkert som alle vores andre elementer. Ja. Men derfor kan vi så bare erstatte C20 eller C35 elementer med C20-elementer i kommende byde? Ikke helt. Vi kan erstatte C35 med C20 rigtig mange tilfælde. Men der er også begrænsninger på en C20-elementer. Så det, der er vigtigt, det er, at vi i fællesskab med vores kunder får tilpasset projektet, så vi får udnyttet det optimalt og reduceret CO2'en så meget som muligt. Så det drejer sig om at tage fat i os. Det er det vigtigste.